I går lavede jeg en video om Trump, og jeg talte om narcissisme. Og det er der et par stykker, der er blevet lidt stødt over, eller provokeret af, eller de undrer sig. Og derfor er det måske lige en god idé at sige lidt om narcissisten. At for rigtig mange, og nu gælder det ikke for Trump, han er jo tydeligt aggressiv og tydeligt imod, og det kan jeg så, altså jeg kan jo tale om emnet i timevis, men det er jo fordi han bliver udfordret, og narcissister kan ikke tåle at blive udfordret, så tænder de af. Men for den narcissist, som ikke bliver provokeret eller udfordret, vil langt de fleste mennesker opleve narcissisten som kærlig og imødekommende og meget charmerende og gavmild og omsorgsfuldt menneske. Men når det kommer til stykket, så er det bare facade. Det er bare et spørgsmål om, at de er sådan på ydersiden, på overfladen. Og de mennesker, som er tæt på narcissisterne, de oplever en helt, helt anden person, som er aggressiv og destruktiv og pædagogisk umulig at nå, krænkende og utrolig krævende på en meget barnlig måde. Narcissisten er følelsesmæssigt kun 5-6 år gammel og reagerer på ikke at få det, de har brug for på samme måde som en 5-6-årig, men kun over for de nærmeste. Der skal rimelig meget til at provokere en narcissist. Nogle er altså det, vi kalder full-flying narcissists. Altså, jeg ved ikke engang, hvad vi skal kalde det på dansk, men altså fuldt helt tydeligt 100% narcissistiske. Og det vil sige, at deres charmerende og imødekommende ydre ikke er så tydeligt længere. Og det er jo typisk sådan en som Trump. Men vi er i en samfund og en kultur, hvor der er utrolig mange narcissistiske personligheder i forskellige grader. Jeg har oplevet en del af dem i min barndom. Ikke kun min far, men rigtig mange. Og det der usvigelige, sindssygt hårdt, som jeg også har kæmpet rigtig meget med i min personlige udvikling, det er det her med, at folk tror, at det de ser i det ydre er det, som det menneske er. Og det er det ikke. Det var utrolig svært for mig i min egen helterejse at møde rigtig mange mennesker, som sagde, jamen din far var da utrolig charmerende. Din far var da utrolig kærlig. Han var da enormt omsorgsfuld. Han var altid hjælpsom. Han var altid støttende. Ja, det var han over for fremmede mennesker. Han var det ikke over for os, der var tæt på. Der var det et helt andet menneske, vi så. Det var et menneske, som var krænkende og krævende, og som forlangte, virkelig forlangte, at vi skulle være til for ham på alle måder. Og det er utrolig svært at møde den der hov. Jamen, hvorfor siger du noget dårligt om din far? Han var da et fantastisk menneske. Ja, det var han udadtil, men ikke indadtil, desværre. Jeg håber, det opklarer det lidt, men ellers så kan jeg fortælle jer, at jeg er i gang med at lave et kursus, et online-kursus, om narcissisme og narcissister, som forhåbentlig skulle både afklare, hvordan man genkender narcissister, men også hvordan man forholder sig til dem, og hvordan man passer på sig selv, hvis man bliver involveret lidt tættere med sådan en person. Ha' en rigtig dejlig dag. Pas på jer selv derude. Hej.